finder sammen og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg skal vende mig til at sige det igen. I dag skal jeg jo lave min juleaftens video. Og det har jeg glædet mig rigtig meget til, og det håber jeg også på, I har. Og som jeg sagde i videoen i går, der kom op af 24. min julekanal-video, der fortalte jeg jo an, hvad der skulle ske. Som jeg kan godt sige det igen, bare kort. Vi først filmer jeg forberedelserne som mad, borddækning og tøj og det. Og så filmer jeg om aftenen, hvor gæsterne kommer, hvor vi spiser mad, åbner gaver og bare sådan, ja, det hyggelige det. Det med, ja, jeg ved ikke om vi kan det, men der hvor vi sådan spiser mad, og vi spiser forretten, hvis vi kan det, og det ser den. Og så efter, hvor vi åbner gaver. Og vi skal desværre ikke danse nogen tre år, hvor vi må kun i hånd, og vi må ikke synge, så vi hører bare en CD, og sådan sidder og kigger på ugen tre i stedet for. Det håber jeg på, at fungere, og på I så godt. Og hvis I gerne vil have forklaring på, hvordan jeg fortalte det i går, så må I se videoen i går fra den 24. på min kanal. Den kom op i går, hvis I ikke har set den. Og jeg har glædet mig virkelig meget til den her video, og filme den, og redigere den, og bare, ja, se hvad der sker. Jeg ved overhovedet ikke, hvad der skal ske for det her, det er jo, jeg filmer det her om morgenen den 24. Så jeg ved ikke helt, hvad der skal ske nu. Jeg ved i hvert fald, om lidt skal jeg begynde at, jeg skal i hvert fald rode lidt op i mit værelse. Der har været lidt hovedet. Og så tror jeg, vi vil prøve at finde noget af mit tøj frem, og smykker og hårpynter det. Og så vil jeg skal spørge min mor, om hun skal have hjælp med noget. Og så skal og så filmer jeg nok, når vi skal starte på mad eller borddækning. Eller det ved jeg ikke. Men det var i hvert fald en super hyggelig dag, og vi bor 9 mennesker. Min mormor og morfar, og min mor og min moster og unge, og min fætter og kusine, og selvfølgelig mig og min søster og min mor. Så vi bor 9 mennesker. Og det er, ja, og vi har alle sammen med, sådan aftalt det selvfølgelig. Og de er, ja, de kommer sådan her. Min mor og morfar kommer ved 5-tiden. Kommer i tiden her, fordi de skal hjælpe med maden. Og min moster, onkel og fætter og kusine kommer vist ved 6-7-tiden, tror jeg. Det ved jeg ikke helt. Men jeg finder lidt senere. Og så når alle gæsterne kommer, så skal vi spise mad. Det glæder mig til. Men jeg vender tilbage, når vi skal jæve. Maden er noget andet vigtigt, så jeg vil lige gå i gang med at rode op og sådan ordne nogle ting på værens. Så det ser fint ud. Og så er jeg tilbage, når der sker noget spændende. Nu har jeg fået ordet op på min værens. Og på renset med Nico og jeg. Og Nico er rigtig glad. Jeg har vasket hans padde her. Og give ham mit mad, og han så vi har, og han er super glad, som vi kan se. Så nu er en kar til, der kommer mine gæster. Så var det lige op på gulvet, og der var et rødt på gulvet, især herovre i hjørnet, og lidt rødt. Og ja, så er jeg blevet storfudt, og mit gulvtæppe blev rystet, og ja, det vil jeg sige er pænt nok til ham og gæster. Så om lidt skal vi dække bord, og efter skal vi i bad. Så jeg vil tilbage, når vi skal dække bord.
Så nu om lidt skal jeg i bad, og nu vil jeg lige vise, hvad jeg skal på. Jeg skal ikke have en hundetøj på. Jeg er bare på, fordi ja, så passer det til temaet. Men jeg skal have en rød tone på. Jeg skal komme ned til. Og det her er min eneste røde tone, jeg er tilbage. I hvert fald, at jeg ved. Der er ikke flere, jeg har ellers kigget. Men det er sådan en fin en, som vi har købt til sommer. Den sådan her ser uden lidt ud. Og under skal jeg have en t-shirt under, fordi det er bare nogle stropper. Og så er den også lidt åben, så jeg skal have en t-shirt under. Og så har jeg fundet en hvid t-shirt. Og der er sådan en bonde oppe i toppen, hvis I kan fornemme det. Og den skal jeg under. Og så som strømbok, så skal jeg lige have grå på, som jeg viste jer i går. Og dem her jeg på, fordi jeg ikke er det, jeg gerne vil prøve dem på. Ikke fordi det passer til mit tøj, men alligevel, det kunne være fint. Og så til hårpynt skal jeg have det her på. Som ørering skal jeg have de her Junemans øreringe. Hvis I kan se dem. I stedet for min sige snefugai. Og så skal jeg have den sædvanlige handske på. Som jeg bruger til næsten alt, når jeg skal til fest. Og som forsyre vil jeg prøve at lave to fætninger, der går rundt her. Der er måske i tykkere, og så samles. Og så samler jeg den her røde spinde. Og så forhåbentlig min nisse på. Så håber jeg på, at min nisse ikke dækker fætningerne. Men så kan man jo se den, når jeg tager min nisse af. Jeg mener, at min hårbord er for ugent. Så det skal jeg have på. I får jo til at se mig have det på, efter jeg har været i bad. Så jeg er tilbage, efter jeg har været i bad. Og så skal vi nok snart begynde på maden. Så jeg skal have tøj, som I kan se. Og jeg har med forsyre, jeg har opbestemt mig at lave noget andet. Kan I vende mig op, så I kan se det bagfra. Jeg håber på, at I kan se det. Og så kan I rette mig op, så I kan se mig i næsten fuld figur. Men jeg har den her stribe røde tårn på. Og så min gode stormbukser. Og så den her bonde t-shirt på. Så jeg ved ikke, om jeg vil tage min hue på næste uge på. Fordi så kan man nok ikke se så tydeligt mit hår. Men det får jeg se, om jeg tager på i løbet af aftenen. Men jeg vender tilbage, når vi sådan starter på maden, eller? Ja. Og i den her kasse har vi andre julegaver, som min mor har købt, og nogle af dem, og jeg har jævnt, og så har vi fået nogle af dem. Nogle andre gaver. Nogle andre, vi kender. Så det skal være under immuntræet på et tidspunkt, og det skal være den. Når vores gæster kommer, så vil de også under immuntræet, så der kommer mange immuntræet, eller mange gaver under immuntræet. Vi er også mange, lidt mange i aften. Så jeg gerne vil tage. Om lidt skal jeg i bad. Sådan ser vores juletræ ud. Jeg ved godt, jeg har set det før, da jeg pyntede det, men nu får jeg se det tæt på. Der er ikke så meget sådan større pynt på, men der er ikke så meget sådan pynt. Og meget pynt, den er hjemmehjævet. Det går lidt meget op i, at det mest er hjemmegjort. Og så er der mange koner. Og det. Og det er fint. Og så om aftenen, den er senere, så skal vi tage julegaver lige her. Sofie fik man i gaven. Kan du vide, hvad det er? Jeg kan vide, hvad det er, Sofie.